Det her er del 4 af vores garagebyggeri, hvor vi så småt er blevet færdige udenfor med facaden, og nu er rykket indenfor og skal i gang med at lave gulvet. Vi har besluttet, at vi gerne vil have epoxy på vores gulv, eller den her stil. Det fylder meget og skal lægges af flere omgange. Vi starter allerede dagen i forvejen med at dække de værste ujævnheder med en tyk omgang primer, hvor der er blandet ekstra meget sand i. Så går vi efter med pensel og spartel. Efterfølgende kaster vi sand på det, ligesom vi også gør med resten af gulvet den efterfølgende dag. De små portioner epoxy, dem har vi blandet ved hjælp af en køkkenvæg med en plastikpose over. Men for de store mængder, der er det egentlig kommet, så vi bare kan blande det hele sammen. Det gør vi blandt andet med primeren, som herefter er blevet blandet godt, bliver fordelt ud på gulvet, og så spartlet ud til sidst. Herefter kastes der sand på, og det får lov til at hærde til dagen efter. Efter det har stået minimum 24 timer, så støvsuger vi det værste sand af og sliber gulvet lidt. Herefter blandes malingen. På vores gulv bruges der en sort maling. Malingen bliver ligeledes spartlet ud og efterfølgende rullet over af en rulle. Herefter kastes der flakes ud på hele gulvet. Vi har valgt at gå med en blanding af akrylflakes og guldglimmer. Dagen efter så skal der støvsuges, og de overskydende flakes skal skrabes af gulvet. Hvorefter vi til sidst kommer en tynd lag topcoat for at forsegle det hele. Og det her, det er det endelige resultat af gulvet. Det næste vi skal til er at isolere, og hvis du ikke vil gå glip af det og vores kommende videoer, så husk at abonnere på kanalen.